ja, så sidder vi her. Hvor har vi det godt, og hvor har vi fortjent det. Okay, normalt der rejser jeg med Momme. Vi hygger os, vi får en masse oplevelser, og vi fylder skisækken med rigtig god mad. Men Momme, han har valgt at rejse til England uden mig. Men i stedet er han rejst afsted med en af vores andre kammerater, der hedder Niels. Og Niels og Momme, de har valgt ikke at spørge mig, om jeg vil med til England. Altså okay, hvad sker der lige for det? Smid allerede nu videoen et like, hvis I synes, det er mega dårlig stil af Momme. Og skriv også gerne i kommentarfeltet, Momme, det er en hund, inviterer Paluk med til en anden gang. Men til gengæld har jeg været så heldig at blive spurgt af selveste Jon og Drøjer, om jeg ikke vil med en tur til Uganda. Og det vil jeg jo gerne, men jeg kom til at sige nej. For jeg tænkte, det var sgu dyrt, og det havde jeg ikke tid til. Momme, at vi skulle nok ud og rejse. Men nu Momme, han har jo taget ud og rejse selv. Så jeg har faktisk ombestemt mig, og jeg har booket en flybillet til Uganda. Men jeg har bare glemt at sige det til dem. Så Jon og Drøjer ved faktisk ikke engang, at jeg skal med dem. Og vi flyver inden alt for mange timer. Hvem havde lige troet, vi bliver en trio? Jon, Drøjer og Paluk. Jamen, det bliver legendarisk. Og det vi selvfølgelig skal i Uganda, det er ned og besøge El Cambio Academy, hvor jeg har været 6 gange tidligere. Altid med Momme. Vi var der faktisk så sent som for en måned siden. Men den her gang, der skal jeg ned uden ham. Og det bliver en surprise også for alle dernede, at jeg kommer. Så nu skal jeg bare have lavet batterierne op, inden turen i morgen går afsted. Eller nej, jeg har faktisk lige noget, jeg skal over og aflevere til Drøjer. En taske, som han skal låne med, som han har spurgt efter. Og vennerne, her ser I den kæmpe store taske, som Drøjer han simpelthen skal låne med til Uganda. Den er selvfølgelig ikke tom. Nej, Drøjer han tror den er tom, men jeg har faktisk fyldt en masse lækre produkter deri, som jeg spørger ham, om han ikke vil være sød at tage med til Uganda fra mig af. Nogen vil måske mene, at jeg godt selv kunne have taget det med til Uganda. Det kunne jeg egentlig også godt, men det gider jeg ikke, fordi jeg ved jo, at Drøjer han skal derned. Og hvis jeg så spørger ham, om han ikke vil være sød lige at tage det med fra mig af, fordi han tror jo ikke, jeg skal derned, jamen så kan han jo kun sige ja, og så slipper jeg selv for at slæbe på det ud til lufthavnen. Så kan han jo slæbe det for mig. Så nu skal jeg bare have lynet den her. Bum. Yes. Og så er vi klar til at køre over til Drøjer og aflevere tasken. Hvad så køder? Hvad laver vi? Jeg er lige ude at spille paddle. Nå, for hyggeligt. Vandt du? Nej, jeg tabte, men vi lavede det ikke, så det er okay. Nå, fuck, hvor I gode, mand. Hvor I varme. Kommer du hjem til mig i dag, eller hvad? Ja, det tænker jeg, det er planen. Skal jeg tage den der taske, der er med til dig? Vil du låne den til Uganda? Ja, perfekt. Jamen, det er fordi, jeg har noget proteinpulver. Det kan være, jeg bare lige på dig et par poser, der iser til dem til Uganda. Hvis du vil tage det med for mig. Jo, proteinpulver? Ja. Det eneste er, at vi skal allerede 25 kilo MyProtein dernede. Men det var fordi sidste gang, jeg snakkede med dem dernede, der sagde de, at de kan ikke få for meget dernede. Nå, okay. Men ja, okay. Men ellers, lad os se på det. Ja, så gør det, bro. Jamen, vi ses senere kl. 5. Det gør vi, køder. Hey! Vi ses, hey! Jeg bliver nødt til lige at gøre et stop. Altså, hvor heldig har man lov at være, der en fugl, der har valgt at skide på mig. Fy for satan, jeg kan bare høre lige pludselig, at jeg siger, og så er det fandme en fugl, der har lagt en lille dej på mig. Ej, hvor er det ulækkert, mand. Føj. Men hej, jeg glæder mig til at se Drøjer den rundt igen. Og jeg glæder mig så meget til at surprise dem alle sammen i morgen. Ombord på flyveren, måske i lufthavnen. Jeg har ikke helt besluttet mig endnu. Det bliver fantastisk. Ej, da. Og nu er vi ankommet dertil, hvor køderen han bor. Og jeg vil ved med, at når vi ser Drøjer, så spørger han, hvorfor filmer du? Hvad filmer du selv? Ja, det var også det, jeg sagde til Jon. Hils fra mig. Jeg skulle hilse fra Paluk. Paluk er også lige kommet med en gul kuffert, jeg låner, der kan rulles ned i bilen. Hej Jeppe, lang tid siden. Jeppe, jeg er så misundelig på, at de skal derned. Det er helt vanvittigt. Fuck. Du gad jo ikke med, jo. Jeg kunne ikke. Bro, jeg har ikke råd. Du får den her, der er fandme meget i. Ej, der... Den vejer 10 kilo. Hvorfor er det? Jeg siger til Paluk, kan låne en kuffert, så kommer den med en kuffert, der allerede vejer 10 kilo. Altså. Hvad hedder det? Hvad er det, du filmer til? Jeg vil ved med, at når vi ser Drøjer, så spørger han, hvad filmer du selv? Hvad? Hvad filmer du til? Jeg har lige sagt, at du nok siger, hvad filmer du selv? Bare sådan en lille hygge noget. Mig og Mom vil lige, vi er i gang med lige at filme lidt forskelligt. Han er jo i England lige nu, så han filmer også. Når I laver sådan en... ja, og så også når du lige åbner kufferten dernede. Skal jeg lige åbne den her? Ja, bare lige se alle de lækkerier der i. Ja, prøv at se der. Nej. Er det ikke lækkert? Altså, jeg står også og mangler proteinpulver, men jeg kan jo ikke tage for børn i Afrika. Det er jo fuldstændig crazy. Så jeg tænker, vi lader det hele ligge hernede. Ej, tusind tak, fordi du gerne vil sætte med, bro. Jeg er bare så ked af, at jeg ikke selv skal med, mand. Fuck, jeg vil ønske, at jeg så skulle til Uganda. Jeg er misundelig på jer. Men det kommer. Du skal bare med. Ja, jamen jeg skynder mig ind og booke en flybillet nu. En fornøjelse. God tur til Uganda. Du må hilse mange gange, og så held og lykke med dit engelsk dernede. Tak. Det er sjovt, at de er bedre til engelsk end mig. Ej, vi ses, køder. Og nu er jeg bare klar til at komme hjem i lejligheden igen. Jeg er hjemme igen, og nu skal der bare pakkes. Bum.
Der skal selvfølgelig 3 tennisbolde med. Det er altid vigtigt at huske at få en masse sjovt med ned til Uganda, for det er jo ikke alting, de har dernede, så jeg købte sådan en, man kan sætte omkring hovedet. Og så kan jeg ikke finde ud af det. Lad mig lige se her. Ja, af for satan. Ja, den er ikke så god til. Det kan være, at de er bedre til det nede i Uganda. En fake slange. Bum, bum. Fodboldstøvler skal man altid have. Det er jo et fodboldakademi. Tyggegummi. Og vigtigst af det hele, en jojo. Kom nu op. Hvorfor gider den ikke op? Ja, den så. Jeg har aldrig nogensinde forstået det der med at pakke pænt. Altså, man skal jo alligevel ned og rydde det til igen. Så det her, det bliver altså bare lige har pakket hulter til bulter. Man ved jo heller ikke, om de beder i lufthavnen om at åbne bagagen igen. Bum! Hvorfor tager jeg den her på nu? Jeg skal først lige sove, og så i morgen tidlig, der er jeg klar til at tage mod lufthavnen alene. Fuck. Nej. Jeg fucking ødelægger loftet. Nej, hvad fuck gør jeg? Ej, jeg har en kæreste, der slår mig ihjel. Jeg har sat min telefon op i loftet med nanotape, og der ville sidde i 10 minutter, og nu begynder jeg at rive tapeten af. Ej, fuck, det er lort. Nej. Ej, hvorfor sidder det så godt fast? Seriøst, det er jo sygt. Hvor er det crazy? Nej, fuck. Ej, der er kraftigt kommet hul i loftet, mand. Oh my god, hvad gør jeg? Det tror jeg lige, jeg skal lappe, inden min kæreste kommer hjem. Ej, hvor er det godt, jeg lige har lidt maling i huset. Shit. Så lægger han ud. Ja. Det ser helt løst herrens ud. Shit, mand. Det var pille alt tapetet deroppe. Signe, hun slår mig ihjel. Godt. Jeg går i seng. Vi ses i morgen. Ej, hvor er det træls, mand. Godt, jeg skal til Uganda. Og så siger vi da nok en gang god morgen. Nu kalder lufthavnen, og det hele det går løs lige om lidt. Jon kommer også til at blive så forvirret, for han er sikker på, at Drøjer har haft noget med det hele at gøre. Men Drøjer bliver også forvirret, fordi han forstår ikke, hvordan er det her blevet planlagt, uden der er nogen, der ved noget. Ej, det bliver godt. Bagagen blev tjekket ind, og jeg har altså lidt ondt i maven, fordi de kan jo være hvor som helst, Jon og Drøjer. Ej, jeg håber bare, at jeg kan komme sikkert ind gennem lufthavnen, inden de ser mig. Jeg er kommet gennem paskontrollen, og nu har jeg lige sat mig op i loungen. Jeg er lidt nervøs, for jeg ved simpelthen ikke, hvornår jeg skal afsløre mig over for dem. Jeg skriver lige hurtigt en besked til Jon og Drøjer, hvor jeg ønsker dem alt held og lykke i Uganda. Så er der smidt en besked i deres retning, og jeg tror bare lige, jeg vil sidde lidt, inden jeg faktisk går ned og overrasker dem her i København Lufthavn. Det er ligesom lige besluttet mig for. Sikke en besked at vågne til. Tak for det, brother. Det havde været legendarisk at have dig med. Vi er på vej i lufthavnen nu, og Drøjer har allerede været inde og tjekke vindforholdene. Business class bliver næste gang med jer. Det er fandme sjovt. Ej, nu skal jeg ned og prøve at finde dem. Og jeg tror, jeg går hen og siger til Jon, altså, må jeg ikke komme med til Uganda eller hvad? Der er Drøjer, Jon og Lukas. Okay, så de er lige gået på toilet lige ved siden af mig. Hvad sker der? Må jeg komme med til Uganda? Det er løgn. De ved det heller ikke. Jeg har været ude til klokken 6. Så Det er løgn, det her. Tror jeg ved det heller ikke. Det er ikke nogen, der ved det. Så jeg håber, du kan tage med. Jo. Ja, selvfølgelig må du med. Jeg fatter heller ikke, du har skrevet så mange beskeder og alt muligt, så ringet til ham. Nej, jeg er helt i chok i det. Jeg har gjort ham så nervøs. Også med flyveturen med turbulens og kæft, han er nervøs. Og så er du så lige der? Ja, når jeg stod lige der og så kameraet helt op, så fucking stopper I først dernede og står og kigger. Stopper jeg her. Altså, har du købt billetter med? Hvad? Har du købt flybilletter med? Ja, jeg køber business. Så det ved Drøjer ikke. Eller ikke Lukas. Jeg skal du gemme dig igen, og så kommer frem. Ja, bare lige pludselig du bliver siddet. Jeg har brillen på, der også tager det hele. Altså, Drøjer ud og skide, eller hvad skal der? Det skulle han. Ja. Kom nu. Har du dårlig mave, eller hvad? Ja, det skal jeg.
Har du dårlig mave? Altså, du har været derude i 20 minutter. Hvad? Må jeg ikke komme med til Uganda? Hvad er det for nogle briller, du har på? Har du bare tjekket ind? Har du købt en flybillet bare for at lave en prank på os? Nej, jeg tager med til Uganda. Imens I var skide, så kommer en overraskelse mig. Vidste du godt, vi stod her? Jamen, du har jo været derude i 20 minutter, og jeg sidder derovre i 20 minutter. Altså, ja. Jamen, det er jo et skjult kamera her. Gør du se det? Skal du med at prøve at se, at han har de her briller, hvor der er kamera i? Ja, simpelthen, så du kan tage den på. Ej, ja. Han tager det så roligt, at han lige har... Altså... Ja. Men det er fordi, at jeg ved, nu har jeg kendt Palukke så mange år, og han er min bedste venner, ikke? Han kan kun finde på mærkelige ting. Hvor er det, du skal hen? Jeg skal til Uganda. Så nu tager jeg brillerne på igen, og så lad os da bare komme ombord. Jamen det skal jeg da, prøv at se. Det skal være dernede. En uge? Fuldstændig. Bare en uge. Nu har jeg min anden Istanbul til en tæppe. Ej, bro, skal du med? Ja, selvfølgelig skal jeg med, hvis jeg må. Altså, nu har jeg jo ikke spurgt nogen af jer. Tak for det. Det endte godt. En kæmpe vellykket overraskelse til den. Nu er jeg bare klar til at gå ombord på flyet. Hello. Welcome board. Thank you. Hvor lækkert. Lækkert. Altså, jeg er så tilfreds med den prank. Nej, for blev de bare snydt. Hvad så, rotter? Hvor skal I hen? Jamen, vi skal ned og sidde på vist, eller på... Jeg vil sige, sorry. Jeg har lige fået skæld ud og fået at vide, at jeg ikke må filme, så lad os bare se at komme afsted mod Istanbul. Vi er ankommet til Istanbul Lufthavn efter en formidabel flytur herned, synes jeg i hvert fald. Ja, fuldstændig. Men I derude har heller ikke lyst til at se, hvad delen vi går rundt og laver her i Istanbul. Så jeg tænker bare, at vi tryller os til Uganda Lufthavn. Og så landede vi i Uganda. Vi er mørbanket. Det er ikke meget søvn, nogen har fået. Nej, 0 timer. Altså 0 timer. Jeg ved ikke, om folk, der sidder på business class, bare har ligget og sovet som de største bjørne i flokken, men vi andre, vi er siddet sådan her. Endelig fandt vi chaufføren. Det gik lidt hurtigere, end da Mommy og vi sidst var hernede. Og nu er der bare 4 timers kørsel til Masaka. Let's go. Fremme. Fik sovet lidt. Jeg ved ikke, hvad lige nu, men vi er der. Nu skal vi se noget drøjer han for Anne. Det kan vi godt lide. Når han går ind og tager teten. Thank you. Drøjer, husk nu at sige, at dit engelsk er dårligt. Der sidder de jo. Det har været en lang tur. Hej, vi er. Hej, med dig. Er vi friske? Ja. Du vidste ikke, jeg kom. Måske. Nu har vi fået maden med dig. Drøg for pizza. Jeg får burger, pomfritter, onion rings også. Ja, lige en taste-test her. Og så lidt lækker creme fraise med til. Creme fraise det her. Det er på det. Skal du ikke have en køler? Hvad er det? Er det ringe? Det er værst, Ja, blækspruttering. Er det blækspruttering? Sjov mig, det er et eller andet, prøv at tage en giver mig, der griner. Det er blækspruttering. Jo, det er det sgu da. Det er blækspruttering. Og så siger han lige om lidt, det er... Hvad er det? Det er løg, er det ikke det? Jo, det er bare løg. Det er det bedste måltid, jeg har fået i 24 timer. Det er også det eneste. Der er godt vejr og god stemning i Uganda. Så lækker stemning. Solen skinner, høj UV. Det kunne ikke blive meget bedre. Ankommet til hotellet. Og nu skal vi bare ind og have vores værelse. Og der kommer rotterne. Og Palukke er i gang med at lave en blog til sin second kanal. Så hvis I ikke har set den, så er der altså link i beskrivelsen. Og der er også link til Drøjer og Jons video. Hello, how are you? I'm fine. Nice. Welcome. Thank you. Hello, how are you? Nice, thank you very much. This is Jonas Drykker. Thank you so much, and thank you for having us. And this is Jon Vejlemann. Hello. Nice to meet you, sir. Hello. What does this say? Altså tænk lige, hvis jeg seriøst får samme værelse som Mommy og jeg. Ja, nej. My friend is the same room. I stayed in this room 1 month ago. Kan du lige sige til vores vlog også? Ja. Hvad sker der? Det her det er det præcis samme værelse, som Mommy og vi boede på. Jeg ved præcis, at ude på badeværelset, der virker, der sidder den her løs. Prøv at se. Ja. Prøv at se. Her er med i vores video. Ja. Den her, den sidder løs. Du har lige boet her for 3 uger siden. For 3 år siden boede jeg på præcis samme værelse. Men sidste gang I boede her, hvilken seng sov du i? Jeg så i den derovre. Jamen, så er nødt til at have den igen, jo. Ja, jeg hopper over i den her. Jeg har jo fået lige så lyst hår som Momme. Så jeg tager Mommes seng. Momme, jeg skal nok love at passe på den. Ja, det er min seng. Altså, jeg kender den. Jeg kan... Nej, det skulle mig selv, jeg bare kan dufte under armene, men ja,
Og nu tror jeg bare lige, vi skal være lidt på værelset, inden vi lidt senere skal over for akademiet og surprise børnene. Det er også helt mærkeligt nu at skulle på akademiet igen, fordi jeg føler nærmest ikke, at jeg har været væk, fordi det kun er 3-4 år siden. Mommy, jeg vil bare have... Ej, jeg glæder mig. Nice, my friend. Hold da op. Siden vi var her sidst, er der i hvert fald lige kommet en container op derinde på akademiet. Ja. Så er vi fremme, der holder busserne. Upti. Thank you, my friend. Hello, my friend. How are you? Jonas, Paluk. Not Momme. Momme, han kalder mig for Momme, ham der. Han har kaldt mig for Momme. Jeg er ikke Momme, jeg er Paluk. Crazy. Ja, det er crazy. Hi, Jeff. Yeah, I actually just wanted to come back. Oh, I missed you a lot. Yeah. Hello, my friend. Hello. Good to see you again. Hvad satan, favor, Mads? Hvad laver du her? Ja, det ved jeg heller. Hvad laver du? Jeg havde tænkt, jeg skulle filme, at jeg kom tilbage. Ja, så løber du altså. Her. Så er vi sgu back. Hello, my friend. Good to see you again. Hello, my name is Ali. I am with my friend here. Yes. He's again back, and I'm so excited to see this. Thank you, Ali. How old are you, Ali? 8 years of age. 8 years. Are you one of the youngest here? Yeah. Wow. Og der er også kommet en net op bagved. Okay, det er blevet genialt. Her. Yes. Han kan ikke komme derned. Gutterne, de er også kommet hen til akademiet nu, og det var fantastisk lige at se alle børnene igen. For dit vedkommende første gang. Ja, det er en stor oplevelse, må jeg faktisk bare sige. Men siden Mommy og jeg var her, der er der også sket en hel del siden. Der er kommet et nyt skilt op over i midten. Det var der ikke sidst. Plus, prøv at se herovre. Der er kommet container op på akademiet, hvor der om et par måneder bliver startet noget klasseundervisning i, og jeg tror også, der skal være noget kontor derinde. Der er kommet et stort hegn op nede for enden af fodboldbanen, så der sker hele tiden noget på El Cambio. Og den næste uge bliver fantastisk, fordi jeg skal være her i en uge, gutterne de skal være her i 12 dage. Ja, 12 dage. Er det fordi, der ikke var nogen business class billet på vej tilbage? At du ikke gider flyve med os, eller hvad er sådan? Det var der kun den 12. år, jeg fløj hjem. Ja. Og venner, her på falderevet, inden videoen den slutter, så har jeg faktisk lige glemt at nævne en ting for jer. Jeg har valgt at lave min egen indsamling til El Cambio Academy. Så det vil sige, hvis I derude sidder og har lyst til at donere 1 krone, 10 kroner, 100 kroner til El Cambio, så er I meget, meget velkommen til at gøre det. Og så støtter I dermed min indsamling til El Cambio. Et måltid mad koster 3 kroner hernede. Det er ikke særlig meget, så derfor vil jeg faktisk også lige starte med at skyde indsamlingen i gang ved at donere 25 kroner til El Cambio. Og nummeret, venner, det er 34 09 17. Det står også nede i beskrivelsen. Og hvad er det nu, man siger? Mange bække små gør en stor å. Så skynd jer ind på MobilePay, hvis I kun vil være 10 kroner. Det vil gøre en verden til forskel. Og jeg håber, at den her indsamling, den bare kan ramme 1000 kroner. Det er altså 333 måltider til børnene her på akademiet. Der blev mine penge overført til El Cambio. Bum. 25 kroner. Paluks indsamling El Cambio. Hvad så, bro? Jeg har også startet en indsamling til El Cambio. Kan du undvære 5 kroner? Bro, jeg kan undvære alle de penge, du har brug for. Ej, 6 kroner, bro. Det er 2 måltider mad. Det vil altså gøre en verden til forskel. Du er en maskine. Ej, skal jeg bruge alle mine penge? Skal jeg gå ind i banken og se, hvor meget jeg har? 6 kroner, det er fint, bro. 9 kroner, det er 3 måltider. Ej, vi sender 100 kroner. Ej, bro. Som en start. Det gælder om at hjælpe, hvor man kan. Og venner, I tænker, prøv, har du ikke mere end 100 kroner? Jeg er faktisk pivfattig. Ikke lige så fattig som dem hernede, men de kommer simpelthen her. 100 kroner. Ej. Så venner, hvis I har et eller andet form for penge, om det er en 5'er, en 10'er, 200 kroner, og skal I altså gøre en forskel og hjælpe alle de her børn, der går på akademiet, og hjælpe El Cambio, ikke? God mand. Nu får du seriøst mig til at fremstå som bistand. Jeg har overført 25 kroner til min indsamling. Bro, hvis du ikke overfører 2.500 lige nu, kan du jeg går ind 250. Du vil lige sætte 0 bagpå. Og du skal huske på, at det går til et godt formål. Ja, det er rigtigt. Ved du hvad? De får sgu 250 kroner mere. Sådan der. Fuck. Jamen, du er så rig, seriøst. Jeg kommer kun til at skrive 100, men igen 100, det går altså sådan en verden til forskel. Bum. Den er gået igennem. Der kommer den. Kom. Yes. 100 kroner mere, venner. Let's go. Gutter, lige hurtigt. Har du telefon på dig? Ja. Og du snakker i telefon? Ja, så. Okay, så gør du det senere. Kan du undvære 6 kroner? Det er 2 måltider mad til El Cambio. Ja, jeg kan også godt det. Ej, hvor er det godt, mand. Og så bare lige 6 kroner, bro. Du har boksen, altså. Det er fandme i orden, det der. Nej, hvor er det fedt. Og der kommer der 6 kroner. Og jeg hører, at der er en levende legende, Jons mor. Ja, jeg har et lille her.
Hej. Sådan en frosser i det. Nej, det er typisk. Nej. Prøver at oprette forbindelse. Og det, jeg skulle spørge efter, det var 9 kroner. Okay. Så er der forbindelse. Kan du høre mig? Hej. Jeg vil bare høre, kan du undvære 9 kroner? Det er 3 måltider mad i Uganda. Nej, jeg kan undvære 100 kroner. Ej, mener du det? Det er mega sødt af dig. Altså, indsamlingen her, den går forrygende. Amen, tusind tak. Af hjertet tak. Det er simpelthen så sødt af dig. Ej, hvor er det fornemt. Ja, tusind tak. Ej jo, den får du sgu lige den der på. Hey, vi har vores indsamlingsboks. I har jeres, men min mor vælger at støtte Palux. Fordi hun elsker Palux for boksen. Selvom hun aldrig har set mig før. Det var sjovt jo. Nå, okay. Jeg har siddet og set alle de der afsnit med dig jo. Nå, ja. Men nu har jeg faktisk heller ikke mere at sige for den her video, venner. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har nydt den. Glem ikke at smide et kæmpe stort like. Smid en lille mønt afsted til indsamlingen, hvis I godt kunne undvære det. Og gutter, så er der ikke andet for end bare at sige, vi ses i næste video. Kan I have det godt? Og husk at følge Ekstra-kanalen her. Ja, og så bruger vi lige Drøjers outro. Adios.